Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Den her video spiller vi selvfølgelig Fortnite med Wrangler. Okay, vi går Lucky. Finito. Lucky, det mener mig faktisk om min når jeg flyver ned. Hun hedder Lucky. Jeg kan ikke se dig. Hey, har vi ikke andet end dig, dog? Hvordan challenge er jeg, så jeg er klar endnu? Og bare lige info, hvis I tænker jer, hvorfor Lucas sender I tager 100, det er fordi han har købt sig. Købt sig? Ja, jeg købte mig nok, fordi Rønne, jeg solgte min skins. Jeg synes stadig, det var dumt. Du vil alligevel få det. Ja, ja. Tror jeg. Du vil alligevel nå at få det. Åh, oh, blå bam! Ja, lige. Du kan jo også bare købe det op i sanden. Det gider jeg ikke. Det er pisse dyrt! Det er jo sindssygt dyrt. Ja, men jeg kunne gøre det gratis. Nej, du kunne ikke. Du gør det da ikke gratis. Det kan du jo. Det kan du ikke. Så får du det stadigvæk gratis. Nej, for du har brugt penge på dine skins. Stadigvæk. Smidt, jeg har en mini til dig. Ja, jeg holder bandage. Nå, nogen der vil smage min surprise. Pest. Hey. Oh my god. Og hvad spiller vi? Spiller bare normalt eller hvad? Til normale. Der er en mini herovre. Ja. Det var træls, vi ikke vandt sidste runde i sin. Hvorfor vandt I ikke? Fordi det var noobs. LC, okay. Det er du mega, så mega fedt ud. Hvad? Det er du mega, så mega, mega fedt ud. Åh, han er mega. Nu er man til med jetpack. Yay, tak for boostet. Var det der en pump? Nej, det var det ikke. Jo, det tror jeg faktisk. Jo, det var det. Prøv at se, hvad det var, jeg siger til ham. Du tog også min chest. Ja, men det tog ting. Ja, så er det jo færre, så er det jo færre. Jo, der. Oliver, se her! Jeg har fundet en lille våben! Hvad for noget loot har du? Jeg har en fucking... Jeg har ikke en AR. Har du ikke en AR? Hvad har du så? Hvad er lortet af det? Alt lort. Og hvad er lort? Lort. Og hvad er det? Ja, lort er lort. Se det nu. Handcannon. Den er jo god. Den vil jeg gerne bytte. Den er jo god. Og hunting. Den er også mega god. Hallo, er jeg den eneste, der er A'er bagerst? Ja, helt bagerst, Mette. Har du din A'er helt bagerst? Ja. Det var godt nok lidt mærkeligt. Så er han godt nok vist dum. Der er jo ikke noget, der er dumt ved det. Det er der jo ligesom ikke. Min healing, det er anden forrest. Der er en lama. Ja, jeg har set dem. Så har jeg shotgun i deler materialer. Helle for sten! Det er sten! Helle for metal! Svær. Vi deler materialer, alle. Ja. Jeg fik ikke noget, du fik alt. Nej, jeg deler ud. Her, kom. 3! Nej, sten, mener jeg. Må jeg få steel? Svær noget til mig. Steel? Ja. Må jeg få steel? Mikkel Mok, der er en sløb. Der er en sløb. Hvor?
Mikkel, der er en sløb. Okay, jeg vil nok sige... Okay, har du taget alle mine ting i min hose? Nej, Lisa, come on. Og når du er der, jeg lytter. Jo, jo. Nå, vi skal nok til ind i cirkel. Ah, det er ikke så hurtigt. Altså, jeg har... Isa, jeg bytter gerne bolt for hunden. Det er fandme i orden. Det synes jeg er en dårlig trade. For hvem? For ham, der er den... Jeg ved ikke, hvad den hedder. Smidt. Hunden, den er mega god. Stadig. Jeg hader på hvad, for en, hvad er det for en hunting? Grøn eller hvad? Blå. Så er det ok. Så jeg kunne høre nogen der fightede, men jeg gider ikke. Vi gider ikke lege med de små børn. Ikke de små der. Hvad fik I? Prøv at se her, Mikkel. Mørk. Se mig. Jeg kører ud af bjerget. Ej, er det bare den? Woo! Jeg kan med. Hvad har han fået? Jeg kan få den med. Sådan. Åh, Ly, må jeg være med? Ly, jeg vil køre. Jeg vil på. Kan du mod vesten. Kom så. Jeg vil på. Jeg vil på. Gå lige af. Prøv lige gå af. Kom på, Mikkel! Jeg passagerer! I am the king of the world! Må jeg godt få tre? Nej, du må ikke få tre. Nej, jeg har tre. Du kan få lidt på tre. Men ja, du kan få også metal. Må jeg godt få alt det? Nej, jeg vil gerne have metal. Må jeg ikke få metal lidt? Kan jeg ikke få alt jern? Åh, nej! 500. Og jeg ser nogen. Okay. Nord for os. Ly, jeg ville lige ringe op i Discord. Ja, men ikke sådan. Skal vi nakke dem? Vent. Okay, de har set os. De har set os. Jeg har set dig. Okay, vi skal nok ind i cirkel. Jamen. Jeg kan ikke sætte mig. Jeg havde en bold i dem, så kunne jeg snipe mig. Hvis jeg havde en hunting, så kunne jeg snipe dem. Så kunne jeg nakke dem. Men det har jeg ikke. Du har også set mig. En af dem er low. Ah, Isak. Kom. Aha. Skal vi rush, drenge, eller hvad er det, vi er ude i? Ja. Jeg rusher. Skal vi gøre det? Jeg gider ikke. Må jeg ikke få holdning? Ha. De pisse, jeg ser. Kunne jeg ikke få steel? Jeg har ikke noget, hvad skal jeg? Okay. Okay. Åh! Jeg kan jo have big shields. Okay, så tager du den bare. Nej, jeg skal lige have det her med big. Hey, Tora lunet! Jeg fik mere. Lad være med at tage stage. Okay, vi skal også OK langt ind igen. Ej, jeg prøver, at der var flere. Jo, jeg har 999 stykke 3. Hvad har du? Jeg har 700 sten, så. Jeg behøver skud. Ja, det gør vi alle sammen. Skuffe, ja. Jeg tror, de er dusty eller sådan noget. Dem gider vi ikke bare. De er mere som om... Ja, de er dusty.
Ja, de er lige her, de er lige her. Nej, de er herovre. Hvordan, de står og lute. Nej, drenge der. Godt. En skade 90. Ikke, ja, vi skal have launchpad. Vi skal have launchpad. Launchpad, kom, følg efter, følg efter. Helle for hunting, helle for hunting, helle for hunting, please, hunting. Og så tager jeg. Vi skal følge efter med launchpad. Kom, er I klar? Jeg får lige fuld liv. Skal vi hoppe ned til dem? De er lige dernede. Ej, men lige nu var han. Han er en. Jeg hopper. Han er single. Skal vi komme ned? Jeg hopper ned. Han er single. Oh fuck, jeg håber ikke, at han har det. Tre år, det gør jeg. Ah! Sådan. Oliver. Jeg har medkit, som jeg sagde. Der er bare ingen rigtig skud, så. Der er også bowl her. Han har hittet et headshot også. Headshot er også bare normalt. Altså, er nogen, der har rocket launcher skudt til det her? Så jeg vil gerne bruge... Jeg vil gerne blive lanceret. Åh, han er med til død. Kom der. Lars, en dernede. Kom nu, drenge. Åh, nej, vi kan ikke redde dig. Vi kan ikke nå det. Helmer, du kan godt nå det, Mikkel. Ja, okay. Skøn dig, Helmer. Helmer nu. Åh, oh, jeg lov, jeg er nødt til at løbe. Er der nogen, der har chok eller sådan noget? Please. Nej. Oh my god. Okay, er der nogen, der har healing? Nej, eller camp? Jeg har med. Kan jeg få det? Jeg har tre. Jeg har tre. Ja. Et stykke. Hvad med skud til A her? Jeg har masser. Hvorfor kan jeg ikke få det? Jeg har 148. Har du? Har, nej. Isak her. Det er min pump bare lige indenfor. Okay, nogen der har rockets. Nej, nogen der har rockets. Må jeg få nogle snipers? Jeg har rocket launchers. Eller må jeg få nogle snipers? Hvad med dig? Eller må jeg godt få A her skud? Ja, du kan godt få lidt af mig. Hvis jeg må få lidt rockets, må jeg få rockets, så må du få AR-skud. Mange har du rockets? 28. Fuck, det var heldigt, rockets. Fuck, jeg har 8. Kan du så ikke få mig ikke for den der... Så får du bare nogle AR-skud. Ja, det må være godt. Kan jeg så ikke få lidt rockets? Men hvis jeg selv bruger dem, så kan jeg have sniper i stedet for eller sådan noget. Det er jo der 80! Det er jo der 80 AR-skud her. Ja. Hallo. Jeg har sådan 16. Han har fået noget, Mikkel. Mikkel, jeg har givet ham 70 eller sådan noget. Nej, jeg har givet ham 200. Må jeg få nogle snipers? Jeg har givet ham 200. Holy shit! Må jeg få nogle snipers? Nej. Jeg gav dig 200 af jeres skud. Kom, vi skal videre. Ja. Ja, så hvem var det, der havde rocket? Du kan bare få nogle... Du kan få nogle snipers skud. Her, du kan få snipers skud her. Af mig, Mikkel. Okay, fint. Jeg ser nogen op på store, den store lade. Så lyd her. Okay, jeg skal droppe dem her. I ser dem også, gør I guys. Okay, jeg har to rockets til dig. Jamen, de sniper efter mig. Vi skal bare ind i zonen, tænker jeg. Jamen, jeg skal bare lige drikke dem. Tag den her med. Ej! Nej, rip! Hvis jeg bliver ramt, det gør så død. Der er et shield her, hvis jeg skal have et. Helt ja, andet. Ja, tak. Nå, derovre. Ja, så kommer jeg ikke lige. Kan vi ikke bare lige bygge fort og sådan? Jeg går herop ved det der andet fort. Ja, der er nogen deroppe bare. Nå, der er ikke. Er nogen? Der er nogen under det her, der er nogen i det her hus. Jamen, det var det, vi sagde. Har du sagt fort?
Der er nogen, der vil launchpadder. Hvem er det, der launchpadder? Der er nogen herovre. Ja. Ja, vi går og hjælper. Kom her, der er launchpadder herovre. Kom til launchpadder, vi over til dem. Kommer I? Ja, vi er for dig. Hvor han er launchpadden? Han er herovre. Ja, det er godt. Så bare, vi launchpadden over til dem samtidig. Vi launchpadder nu. Han er herovre. Ja. Baben, kan I ikke se ham? I kan godt se ham, ikke? Jeg kan ikke se launchpadden. Jeg er med. Hvor er launchpadden? Jeg har launchpad nu. What? Fik ham. Isak, kan du ikke lige... Ja. Jeg vil gerne have nogle minis. Hele du ham? Hele du ham, eller hvad? Hele du ham, eller hvad? Hele jeg ham. Åh, godt. Jeg gør det. Jeg vil gerne have nogle minis, hvis det kan lade sig gøre. Lukas har nogle. Eller en eller anden form for pige. Jeg har bandage. Ja, må jeg få den? Jeg har ikke med. Bandage herovre. Hvis I ikke har med. Jeg har lige fået. Isak, kan jeg ikke få nogle af de der minis, der er samlet op? Ej, der var kun to. Ja, jeg har... Der er nogen over i den der base. Ja, det ved jeg. Ja, vi skal også ind i cirkel. Er der ikke nogen, der har launchpad? Jo, jeg har launchpad. En launchpad. Skal vi bruge den? Ja. Ja. Altså, stormen kommer. Du kommer herover. Skal jeg komme herover så? Ja, så skal du. Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke nå det. Jeg kan ikke nå at komme over til mig. Vi skal bare ind i zonen. Ja, men... Skal vi launchpad over til dem på et tidspunkt? Ja. Der er ligge noget loot lige her. Ja. Det er ikke noget godt. Er der en materiale loot? Nej, ingen materiale, drenge. Isak, kom. Her. Launchpad! Hvor er der launchpad henne? Lige der. Tak. Skal vi launchpad over til dem? Okay. Okay, vi skal bare føre rockets, Lukas. Skyd bunden ned, skyd bunden ned. Rockets. Fyr. Ja, jeg fik ham. Han er nakket. Jeg vil gerne have bandage. Ja. Bare tag det. Jamen, det er også der bare sådan nogle drenge. Og vi skal også ind af nu. Eller, begynd lige på. Jeg tager bandage. Jeg er lidt top. Jeg er lidt top. Shit, shit. Jeg har to. Ja, okay.
fallen. Oh, fuck. Heel hurtigt. Han var øver der nu. Ja, en anden hold mig. Ja, godt. Jamen, åh, fuck. Okay. Mikkel, kan du komme ned og heal mig måske? Heal ham imens jeg har disse her. Er de simpelthen her ved at sende rockets? Åh! Oh! Oh, jeg har nokket en, jeg har nokket en. Yes! Easy! 9 kills! Hvor mange kills fik I? Hvor mange kills fik I? Hvor mange kills fik I? Hallo? Hvor mange kills fik I? Jeg fik kun 1. Jeg fik 9. Okay. Nå, men vi vandt, så jeg vil gerne sige tak for at se med, og husk at like og subscribe, hvis I gerne vil se flere Fortnite-videoer, og vi ses i næste video.